Hej og velkommen til det her webinar om Iran. Og det er et webinar, jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget til, fordi Iran er jo en destination, som vi har et helt særligt forhold til her hos Victors farmor. Det var et af de allerførste lande, vi startede med at lave rejser til for 26 år siden, og det har været en fast del af programmet lige siden. Jeg hedder Anders, og det er mig, der sidder med Iran-rejserne herinde hos Victors farmor, så hvis I ringer herinde i dag og har spørgsmål til Iran, så vil det typisk være mig, I kommer til at snakke med. Det er også mig, der sender alt muligt information til jer, inden I tager afsted på rejserne. Men det er ikke mig, I skal høre på i dag, for vi er så heldige at have, og det tør jeg vist godt sige, en af vores absolut mest erfarne Iran-rejseledere med på en linje. Det er Bjarke Vestesen, og han har rejst som rejseleder i mere end 20 år, og han har været i Iran godt stykke over 50 gange. Så han kender landet meget, meget godt. Men inden vi skifter op til Bjarke, så er der lige en lille smule praktik. Fordi nogle af jer ser måske over i højre side af skærmen sådan et panel, hvor I kan stille spørgsmål. Og det er I meget, meget velkommen til at gøre undervejs. Så samler vi dem op og svarer på dem til sidst. I må også gerne komme med kommentarer eller hvad I ellers har lyst til derovre. Hvis I ikke kan se det her panel, så prøv at kigge op i øverste højre hjørne af jeres skærm. Der er et panel deroppe, hvor der er en taleboble med et spørgsmålstegn i. Hvis I trykker på det, så skulle panelet gerne komme frem. Hvis ikke det gør det, og hvis ikke I kan finde panelet, så skal I ikke bruge mere tid på det. Det er fuldstændig lige meget. Læn jer tilbage og nyd Bjarkes foredrag i stedet for. Og hvis I har nogle spørgsmål til Iran eller noget andet, så er I selvfølgelig meget, meget velkommen til at ringe ind til os og spørge dem. Vi vil meget, meget gerne snakke om Iran herinde. Bjarke, jeg ved, du har taget tre ting med til os i dag, som du gerne vil vise os. Hvad er det for tre ting? Ja, altså for det første, så er det rigtigt, at jeg er glad for Iran, og jeg har rejst i Iran siden 97 og faktisk siden 98 for Victors farmor, og jeg har taget tre ting med. Og det er tre ting, som man sådan i første omgang måske synes er lidt underligt. Jeg har taget en flaske vin med. Og så er der noget med, i Iran, der kan man jo ikke få alkohol. Nej, det kan man i hvert fald ikke officielt, kan man ikke få det. Men det her, det er faktisk en ganske særlig flaske. Det er nemlig en Shiraz-vin. Og som faktisk stammer fra Shiraz. Det vil sige, det gør den her ikke, fordi det er en lindemans fra Australien. Men det, der er med den, det er, at Shiraz-druen jo rent faktisk stammer fra Shiraz. Og historien er, at dengang før og under revolutionen, der var bjergene omkring Shiraz et godt sted at dykke vin. Det ligger i omkring 1600 meters højde. Og så var der nogle af de her vinbønder, som godt kunne fornemme, hvor bærer det her henad. Og så de stak jo af, de flygtede og tog så nogle vinstokke med. Og det er faktisk derfor, vi den dag i dag kan få en Shiraz-vin stadigvæk. Bliver der så slet ikke dyrket vin længere i Shiraz? Officielt nej, det gør der ikke. Uofficielt ja, det gør der. Man har stadigvæk massevis af vindruer, og officielt er de vindruer altså til rosiner. Men det er ikke altid de rosiner, det ender med at blive, fordi iranerne, de er altså også glade for rødvin, og de brygger det jo sig selv, eller dyrker det jo selv på de baghaver og steder, hvor myndighederne jo ikke kan holde øje med det. Jeg tager en anden ting med. Der er folk, der tænker, at den her bog her, det må jo være Koranen, fordi Iran er jo et islamisk styre. Ja, det ligner Koranen, men det er det faktisk ikke. Det er faktisk en digtsamling af en berømt persisk digter, der hedder Hafez. Og den her digtsamling af Hafez står faktisk i flere iranske hjem, end Koranen gør det. Og det, der er jo mange, der tror, at Irans befolkning er meget religiøse. Jeg vil så sige, at størstedelen af Irans befolkning har nogenlunde samme forhold til religion, som danskerne har. Og den tredje ting, jeg har taget med, det er faktisk ret mange ting. Det er nogle DVD'er, som man kan købe i Iran. Og hvis jeg skulle sætte de DVD'er på, så kunne vi nok fortsætte hele eftermiddagen, i hvert fald med at snakke om Iran. Så det skal vi ikke, men jeg har fået de her gutter, som har lavet de her DVD'er, dem har jeg fået til at lave nogle små uddrag, som jeg gerne vil have lov til at vise jer, fordi det giver et endnu bedre billede, en endnu bedre fornemmelse af Iran som et rejseland, når man ligesom har en video. Og så håber jeg, at I har en nogenlunde god internetforbindelse, og jeg jo også har det, så det ikke hakker for meget, og at der også er noget lyd, der også kommer igen. Men ellers så er det Iran, vi jo skal koncentrere os om her de næste 55 minutter.
Og jeg har, som Anders også sagde, jeg har været rejseleder i mere end 20 år i Victors Farmor. Jeg startede i 1998 med at have Iran, har rejst et sted, jeg ved ikke hvor meget, men mellem 50 og 75 gange i Iran. Og også rigtig mange andre lande, Syrien indtil 2011, et land jeg også er meget, meget glad for, men også Marokko har jeg rejst meget i. Jordan er også et fantastisk land, og som I kan se her, så har jeg også været i Centralasien. Og så holder jeg foredrag. Jeg skal faktisk på søndag holde et foredrag i 6 timer på Folkeuniversitetet i Emdrup i København om Iran. Om alle mulige aspekter, ikke så meget Iran som turistland, men også alle de mange dagsordner, som der jo kører omkring Iran. Og dem er I jo sikkert også bekendt med, og jeg kommer også lidt ind på dem. Det er der, hvor jeg vil tage jer med, det er på en rejse fra Shiraz til Teheran. Det er den her Iran-rundrejse, som vi har i Victors Farmor, en meget populær tur, fordi vi kommer rigtig mange steder hen. Jeg tillader mig så godt nok i dag at stoppe i Isfahan, som jo er perlen for rigtig mange Iran-rejsende, men også Shiraz, som også er en fantastisk spændende, indbydende smuk by. Og så kommer vi lige forbi Yazd også. Og så skal vi selvfølgelig lige hæfte os ved Persepolis, hvor vores egen Carsten Niebuhr, som jo var landmåler, kom til i forbindelse med den her arabiske ekspedition. Og han var jo den eneste overlevende på det tidspunkt, der nåede frem. Og egentlig lidt af nysgerrighed ved et tilfælde, så tog han faktisk til Persepolis og har haft en afgørende betydning for tydningen af de ting, som man kan se i Persepolis. Når jeg rejser til Iran, så bliver jeg tit spurgt, om ikke det er farligt. Fordi Iran jo ligger, som det ligger, mellem Irak på den ene side og Afghanistan på den anden side. Og der må jeg så sige, at jo, det er farligt med trafikken. Men det er nok også det eneste farlige. Det er et meget, meget sikkert land at rejse i. Kriminalitet er der meget, meget lidt af. Jeg har én gang i alle de her år, på alle de her mange ture, oplevet en enkelt gæst, som fik stjålet sin taske. Og det er altså ikke ret meget, og det er ved at være også betragtet mange år siden. Jeg husker også selv en præst, som tilbage om 899 bevidst gik ind i mig. Og det er altså over 20 år siden. Så det er et meget sikkert land. Og så er der dem, der også tænker, jamen der er jo heller ikke noget at se. Nej, det er ikke rigtigt. Der er rigtig meget at se. Iran er fyldt med UNESCO-verdensarvsteder, som er helt unikke. Middelalderligt, det er det ikke. Det er et super moderne samfund på alle måder. Og man kan, trods de efterhånden mangeårige sanktioner, der har været mod Iran, så kan man få næsten alt. Ultrareligiøst, ja, der er præstestyre, men størstedelen af Irans befolkning, de er, som jeg også indledte med at sige, de er altså ikke mere religiøse, end vi er i Danmark. De er kulturmuslimer, traditionsmuslimer, ligesom for størstedelen af danskernes vedkommende er traditionskristne og kulturkristne. Og så hører vi alt det her med både sanktioner og atomvåbenproduktion og sådan nogle ting, at det tilbagestående samfund, det er det på ingen måde, og det er altså et meget, meget sikkert land at rejse i. Så hvor der hernede står, tag bare ikke til Iran, jamen der er nogen, der har den opfattelse, og den vil jeg jo, den håber jeg jo kunne på at ændre hos skeptikerne i hvert fald. Fordi mange de tænker jo, jamen det er sådan her, kvinderne går klædt i Iran. Er det ikke rigtigt? Jo, det er faktisk også til dels rigtigt, fordi der er nogle kvinder, der går klædt sådan her. Fordi det har de altid gjort, og det har de gjort i årtier. Også længe inden det islamiske styre kom i 1979. Men kvinder går også klædt sådan her. Det her det er fra en park eller en botanisk have i Shiraz. Tre yndige, smukke kvinder. Det her det er fire arkitektstuderende, som jeg mødte sidde og læse i Isfahan. I en park i Isfahan,
Så er der Fardah eller Farsaneh, som i mange år har været min faste lokale guide i Iran, og vi har haft rigtig mange gæster. Vi har haft i hundredvis, ja måske lige frem i tusindvis af gæster med rundt. Og hun vifter med det her hvide tørklæde, som også er symbolet på, at mange kvinder jo gerne vil vinke farvel til tørklædet, som jo er en ting, alle kvinder skal have på i Iran. Det her, det er kvinder, der er til fodbold. Indtil for år tilbage, få år siden, så var det forbudt kvinder at komme til fodbold. Det var kun mændene, men ved VM i fodbold for nylig, eller for nogle år siden, der fik også kvinderne lov til at komme med, nær sagt på banen, ikke lige direkte på banen, men i hvert fald som tilskuer for det, der skete nede på banen. Og så hører vi omkring corona. Ja, Iran har været hårdt ramt af corona, ligesom Italien, Spanien, så mange andre lande også har været det, men efter at den øverste åndelige leder jo i lang tid havde forbudt vestlige vacciner at komme ind i Iran, så er de nu på det ude hos iranerne, og det betyder altså, at jeg i Economist, som er sådan et meget meget anset internationalt magasin, der har deres styr på deres kilder, skrev i december, at 54% af Irans befolkning er altså fuldt vaccineret nu. Og 60 millioner, og der bor 85 millioner, 60 millioner har fået mindst et stik med den her vaccine. Og det er de vestlige vacciner, som vi også kender, blandt andet AstraZeneca, som vi af andre grunde jo ikke har i Danmark, men den har de altså også i Iran, sammen med blandt andet russiske Sputnik og en kinesisk. Så ja, der er corona, der er restriktioner, man skal bære mundbind, men det er jo ikke væsentligt anderledes end alle mulige andre steder, hvor vi jo gladeligt tager hen, eksempelvis Spanien, Frankrig, Italien, Grækenland osv. Iran, det er jo også det er persisk arkitektur, det er de her smukke, farverige kakler, som vi ser på moskéerne. Det her, det er fra moskéer i Isfahan, som jeg kommer ind på lige om lidt. Det her, det er et af de smukke bygningsværker hen over floden, også i Isfahan, bygget lige i starten af 1600-tallet, og hvor vi også går ud, og hvor der bliver sunget sange om tabt kærlighed og fædrelandssange, også ind imellem sådan lidt protester omkring det iranske styre, kommer også til udtryk, når man går rundt hernede under i den gang, der går under broen også. Så Iran, det er et meget, meget mangfoldigt land. Nord for Teheran, der kan man komme op i nogle af de bedste skisportsområder med masser af skilifte, som vi kan se her i det øverste højre hjørne. Det er kulørt undertøj i bazaren, som I ser nedenunder. Så i nogle tilfælde, så prøver vi at komme forbi en keramikfabrik i Yazd, hvor mænd og kvinder sidder og maler på de her smukke kopper, krus, tallerkener, kander, fade osv. osv. Fantastisk kvalitet. Jeg har selv haft kilovis med hjem af det. Og det er der altså også mange af de gæster, som jeg har haft med på turen, der også har haft rigtig meget med hjem i kufferten. Så er det dejlig mad. Og så er det iranernes imødekommenhed og venlighed ved, at når man møder for eksempel et selskab, i det her tilfælde var det nogen, jeg mødte ved floden i Isfahan for et par år siden, bestående af kun kvinder og børn, og straks så bliver man jo budt på te og kaffe og lidt mad også. Iran ligger jo klemt inde, og det er måske derfor, at Iran, at nogen tror, at Iran er farligt. Det ligger jo klemt inde mellem Irak og Afghanistan, især op til Saudi-Arabien. Vi hører jo rigtig meget uro dernede fra, men det betyder altså ikke, at det er farligt at rejse i Iran. Vi jo simpelthen ikke sende hold afsted til Iran, hvis det var farligt. 40 gange større end Danmark, 85 millioner mennesker, det er ret mange. Teheran som hovedstad ligger op i den nordlige del, nordfor ligger Alborzbjergene ned mod det Kaspiske Hav. Og så især, nu har Victors farmor jo en del ture til Iran, og jeg kender faktisk dem alle sammen og har været på den. Men helt klart højdepunkterne er især Isfahan og Shiraz og Yazd. Tag ikke til Iran, for det kan være, at det bliver den bedste rejse, du nogensinde har haft. Og det er jo ligesom det, der er budskabet i den her video, Don't Go to Iran. Og mangfoldighed har Iran jo. Og hvis vi starter
på mange af Victors farmors ture, blandt andet på rundrejsen, der lander vi i Shiraz. Shiraz, som er en by 1600 meters højde. Jeg var inde på det her med Shiraz-vinen tidligere, når I nu måske her i weekenden skal nyde et glas rødvin, så prøv at gå efter Shiraz-druen. Den er jo som sagt fra Shiraz, men Shiraz er også kendt for sine persiske poeter, Sa'di på den ene side, han levede 1200-tallet, og så Hafez, som jeg jo har været inde på, som jo har den her digtsamling. Og Hafez, han spiller en helt speciel rolle for Irans traditioner, eller for iranernes traditioner, deres kultur, forståelse, deres litteratur. Fordi Hafez, og Hafez, det betyder ham, der kan recitere Koranen udenad. Og det kunne han faktisk. Han levede i 1300-tallet. Og han beskæftigede sig med, altså med, hvad skal man sige, to, tre ting af det her i livet, der er vigtigst af alt. Kærlighed, kvinder og vin. Og han taler rigtig meget om beruselse. Og så kan man så sige, hvordan det her med beruselse i den islamiske republik, hvor alkohol er forbudt, og hvor folk i hvert fald ikke officielt drikker. Jamen der siger præstestyret, at det beruselsen, som Hafez taler om, det er jo den åndelige beruselse. Uanset hvilken beruselse, der så er tale om, så er det et sted, hvor rigtig mange iranere, og også os, der kommer udefra, vi kommer og besøger hans gravsted, som I kan se her til højre, og så kommer man, og så går man op til gravstedet, op til graven, og så banker man lige tre gange på graven, for lige at vække Hafez til live, fordi ofte kommer familierne for eksempel et eller andet konkret problem, og så går de op og vækker Hafez til live, og så har de et eksemplar med af hans værker, slår op på en tilfældig side, læser det digt, der står på den side, og så har de svaret på det spørgsmål, de er kommet med. Og den står altså som sagt i flere iranske hjem, end Koranen gør det, så Hafez har en overordentlig stor betydning for iranernes liv. Og nygifte par kommer også til Shiraz, som også er en by med masser af parker, blomstrende roser. Der ligger en meget smuk botanisk have, som vi på Victors farmors tur også kommer hen og ser, som også er et frirum for mange af de her iranske unge, som ellers på gaden ikke sådan må gå for tæt sammen, især hvis de ikke er gift med hinanden, men sådan lidt småflytteri, og derfor kan man inde i den botaniske have også godt møde mange af de unge mennesker, som altså sådan småflytter lidt og som går lidt afsides og sidder og snakker fortroligt tæt sammen. Og man kan altid gå hen og snakke med dem, for de er meget åbne og meget interesserede i, at vi som udlændinge kommer. Og den her botaniske have var faktisk også, den er over 900 år gammel, og den var faktisk også på det tidspunkt, da Hafez levede, og der er faktisk mange henvisninger i hans digte til det. Og hans digte er meget, altså det er meget kærlighedsdigte. Eksempelvis, nu skal jeg lige tænke mig om, min elskede er vred på mig. Og med rette, til jeg har i et digt sammenlignet hendes læber sødme med Egyptens sukker. Vel er Egyptens sukker det sødeste af alt, men dog er det som salt sammenlignet med min elskedes læber sødme. Og så kan man sige, hvordan passer det ind i den moderne kontekst? Ja, folk bruger altså Hafez, og han er ligesom toppen af de persiske poeter, for vi har også en anden persisk poet, Sa'di, der levede cirka 100 år før, også i Hafez, og også i Shiraz. Og han har sådan en mere intellektuel tilgang til tingene. Men Hafez, han taler til iranerne, rig som fattig, høj som lav, ung som gammel. Og jeg har ikke rigtig kunne finde et alternativ, eller finde en dansk sammenligning. Fordi H.C. Andersen er jo også kendt i Danmark og uden for Danmarks grænser. Men han, der er rigtig mange hjem i Danmark, hvor H.C. Andersen i hvert fald ikke står. Men det gør Hafez i iranske hjem. I skal se en lille video lige om lidt fra et andet sted. Vi fortsætter lige med Shiraz her. Det her det er fra den botaniske have. En af de smukke bygninger, der... Den ser gammel ud, og den er også fra 1800-tallet. Den er fra det dynasti, der var inden
Shahens far jo tog magten. Det er det dynasti, der hedder Qajar-dynastiet, og som var rigtig glad for at rejse i Europa, og derfor mange af deres bygninger faktisk også er præget af motiver, blandt andet tyrolermotiver, og det er lidt usædvanligt at finde det i Iran, men det var fordi Qajarerne, som regerede frem til starten af 1900-tallet, de var meget glade for at rejse i Europa og brugte en masse penge på det, mens befolkningen så jo sultede, og dem var de så jo også ligeglade med. Vi skal til Persepolis. Persepolis, som jo ligger cirka 60 km nord for Shiraz. Tager en times tid at køre derud. Det var her, hvor vores egen Carsten Niebuhr, ja, han var godt nok født lige syd for grænsen, den nuværende dansk-tyske grænse. Men han jo var en del af den her arabiske ekspedition, som jo rejste ud i 1761, og han var jo så den eneste overlevende. Og han var egentlig på vej tilbage i 1765 og kommer så til Shiraz. Og han er nysgerrig. Han har hørt om det her sted Persepolis, som jo altså blev opført for ca. 2500 år siden ude i ørkenen af det dynasti, som hedder Achæmeniderne. Og som er ligesom det første persiske dynasti, som man egentlig taler om. Og de opførte den her by ude i ørkenen som deres forårshovedstad. Det er jo sådan, iranerne, de har jo nytår ved forårsjævndøgn den 21. marts. Og der er altså en masse festivitas. Jeg har selv været i Iran lige op til, det skal jeg igen. Nu her til marts faktisk, hvor jeg har en tur, og der skal vi også rejse og opleve alle de forberedelser, der er for iranernes nytår til den 21. marts. Og Persepolis var forårshovedstad, mens man havde også to andre hovedsteder. Man havde Hamedan, som ligger lidt nordligere, som ligger oppe i bjergene. Det var sommerresidensen, fordi der var dejligt køligt. Og så havde man Susa, som var vinterhovedstad. Men Persepolis, som drevet af den her nysgerrighed, Carsten Niebuhr, han så ud til, og han opholdt sig næsten en måned derude, og lyset er meget skarpt. I kan næsten se det her på billedet. Blå himmel, masser af sol, sten, hvor solen reflekterer, og han blev altså næsten blind af det i den periode, han var der. Det er bygget på en 18 meter høj kunstig terrasse, og her er mange af de her imponerende søjler, paladser, og det er jo takket være det udgravningsarbejde, der jo så har været, fordi meget er væltet igennem århundreder af jordskælv. Men vigtigst af alt, Alexander den Store, ja, de kalder ham altså Iran ikke for Alexander den Store, men for Alexander Erobreren, fordi han var ikke stor, han kom og erobrede faktisk det persiske rige, og brændte Persepolis ned og tog i øvrigt alt med sig af værdier på tusindvis af kameldyr på kamelryg. Han stjal alt, hvad der var af værdier i Persepolis og brændte det hele ned. Men vi kan stadigvæk se resterne af det, og vi kan stadigvæk se, at også Carsten Niebuhr var der, fordi han faktisk har ridset sit navn ind i en af stenene. Og jeg plejer altid, og nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men jeg plejer altid at udlåne en flaske vin. Uagtet, den er nok næsten umulig at få i Iran. Man plejer at udlåne en flaske vin til den eller dem, der kan finde hans signatur på en af de her sten. Og jeg plejer også at vise, hvilken sten det er, eller i hvert fald en af de fire sten, det er. Der er heldigvis ikke nogen, som har fundet det, fordi så vil jeg komme ud i et problem, fordi det er nok lidt svært at skaffe en flaske vin. Men jeg kan så selvfølgelig vise det for jer her. Jeg håber, I ude på skærmen jo kan se, at der står C, og så står der Niebuhr. Og U, det er jo selvfølgelig ridset ikke som et U, men som et V. C. Niebuhr 1765 står der faktisk. Jeg tror ikke, jeg skal udlåne en flaske vin til det næste hold, hvis der er nogen af jer, der har kigget med her, fordi så finder I det bare. Men lad os prøve at lede efter den, når vi er til stede dernede. Men det er i hvert fald hans signatur, og det er bevis for, at han var til stede. Og jo i høj grad jo var med til at kunne tyde kileskriften på et senere tidspunkt. Det skete først efter, han var død, så det fik han jo ikke rigtig heads up for på det tidspunkt. Men først den hedder længe efter sin død, faktisk.
Altså, hvad ville ikke være mere fantastisk end at skulle overnatte ude tæt på ruinerne? Der ligger faktisk et hotel. Shahen har boet faktisk i et af værelserne på det hotel. Og det er faktisk noget, vi også gør på en af Victors farmors ture, den der hedder Nomader og det gamle Persien. Der har vi en overnatning faktisk på et hotel, der ligger lige uden for indhegningen til Persepolis. Fantastisk område. Jeg har været, jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har været der, og hver gang der opdager jeg noget nyt. Jeg ser nye ting, jeg opdager nye sider af Persepolis, og man kan jo gå rundt derude i timevis, hvis man har lyst til det. Vi tager videre. Vi fortsætter fra Shiraz over Persepolis, kører længere ud i ørkenen, hvor to ørkener faktisk støder sammen, nemlig til en by, som hedder Yazd, som er zoroastrianismens højborg. Det er sådan, at selvom det er, der er tale om en islamisk republik, og 90% af befolkningen de er shia-muslimer, de resterende del af muslimerne de er så sunni-muslimer, men vi har faktisk også tre andre religiøse grupper, som er tilladt i den iranske forfatning, og som har religionsfrihed. Det er de kristne, det er jøderne, og så er det dem, der bekender sig til zoroastrianismens, det vil sige læren, altså Zarathustras lærer. Og Zarathustra, han kom jo fra det, vi i dag kalder Iran, altså det gamle Persien. Og for zoroastrianerne, det er noget af en lakmusprøve, eller svært at udtale, så er de heldige elementer jo jord, vand, ild og luft. Og de har nogle ganske særlige måder at begrave deres afdøde på, eller det havde de indtil slutningen af 60'erne, nemlig noget, der hedder Stilhedens Tårne, som vi kommer ud og ser, hvor de her afdøde de blev lagt op i tårnene, og så kom gribbene og spiste alt kødet, og så var der kun knoglerne tilbage, og knoglerne de blev så lagt i huler, der så blev forseglet i små hulrum i hulerne. Som foregår det ikke i dag. I dag bliver de begravet på en anden måde. Det må I tage med ned og se, hvordan det er. Yazd er også kendt for sit varme klima, og der har man for gennem århundreder faktisk brugt det, der hedder vindtårne. I kan se et eksempel her til venstre på en guvernørbygning. Og så kan man sige, var det kun på de store bygninger, som for eksempel der, hvor guvernøren holdt til, at man havde sådan et imponerende vindtårn? Nej, det var også i mange helt almindelige borgers hjem, fordi der simpelthen er så varmt i Yazd om sommeren, hvor vi har 45-50 grader. Dels så flytter de i de varmeste uger eller måneder ned i kælderen, og så har man samtidig det her moderne, eller ikke moderne, men meget miljøvenlige aircondition anlæg, kan man kalde det, fordi der kommer vind, der kommer varm luft ind i tårnene. Det bliver suget ned. Det bliver suget ned til et bassin, som er neden for tårnene, og så kommer der noget luftfugtighed, og så stiger varmen op igen gennem tårnet eller ud i de andre rum, så man ligesom får det svalt inde i ens hus, når man har de her vindtårne. Og det er altså den miljørigtige måde at gøre tingene på, også uden brug af nogen former for elektricitet. Og det gør man faktisk stadigvæk rigtig mange steder den dag i dag. Jeg har også skrevet gode tanker, gode gerninger, gode ord. Jamen det er egentlig det, der er mantraet for dem, der bekender sig til zoroastrianismen. Og der er også den hellige ild, som brænder inde i det her tempel, som vi ser her til højre. Den har faktisk brændt uafbrudt siden, og hold nu fast, siden år 470. Det er rigtig, rigtig mange år, det gør den selvfølgelig ikke af sig selv. Der er nogle ypperste præster, som kommer ind og passer og plejer ilden, og sørger for at lægge det rigtige træ på, og de har maske på. Det er ikke for at de skal få røg i lungerne. Nej, det er for ikke at forurene ilden med deres ånde. Og at Yazd er noget ganske særligt, det er der også andre, der har fundet ud af, fordi for et par år siden, inden coronaen, der kom hele den indre del af Yazd faktisk på UNESCO's verdensarvsliste. Ikke kun en bygning,
ikke kun et lille kompleks, nej, faktisk hele den centrale del af JAST er i dag med på verdensarvslisten, og det siger jo altså noget om den betydning, som byen har. Jeg håber, I kunne få et indtryk af det på videoen her. En rigtig dejlig by at besøge. Fra JAST, der kører vi nordpå. Hvis tiden tillader det, så stopper vi i en lille by nord for JAST, hvor vi ender og besøger en keramikfabrik. Og det er ikke en fabrik, der kun arbejder for vores skyld eller for turisternes skyld, for der kommer faktisk ikke ret mange turister. Men indimellem så ligger vi altså lige vejen ind forbi. Vi går ind og ser produktionen derinde. Der får vi faktisk lov til, hvordan de jo altså laver i 10.000 vis af kopper, krus, tallerkener, fade, i kander i alle afskygninger. Og der er et lille fabriksudsalg, og de sidder og håndmaler det hele. Og som jeg startede med at sige, så har jeg selv slæbt kilovis med hjem, og det er der også rigtig mange andre, der har gjort, fordi det koster nærmest ingen penge. Og det er ikke kun os, der slæber med hjem. Der kommer faktisk folk fra store dele af Iran. Især nygifte par kommer og skal ligesom, når de skal starte nyt hjem, så kommer de så til nogle af de her fabrikker i de her fabriksudsalg og køber ind til hele deres husholdning. Og det er en rigtig god kvalitet. Nogle af de krus, jeg startede med at købe for måske 7-8 år siden, bruger jeg stadigvæk. De kommer i opvaskemaskinen, de holder fasongen, de holder motiverne, malingen og det hele. Fantastisk kvalitet. Men vi kører videre og Nain, som er kendt for en by med smukke tæpper. Persiske tæpper. Dem kigger vi videre på, når vi kommer til Isfahan, fordi Isfahan, som er en af perlerne i Iran, gammel persisk hovedstad, hvad Shiraz i øvrigt også har været, men det har Isfahan også været tilbage under Shah Abbas, som altså gjorde Isfahan til hovedstad fra 1500-tallet op i 1600-tallet, og har nogle store, imponerende bygningsværker. Isfahanierne, indbyggerne i Isfahan, de kalder Isfahan for den halve verden. Når man har besøgt Isfahan, så har man besøgt den halve verden. Og det er der mange, der mener også er rigtigt. Det mener jeg også. Det er en fantastisk smuk by. Billederne her, det er fra den store imamplads, som er verdens næststørste åbne plads efter den himmelske fredsplads i Beijing. Isfahan har været center for karavaner, derfor så er der rigtig mange karavanserier, det vil sige steder, man kan sige datidens moteller. Karavanseri, det var der, hvor en karavane kom med dyrene, nogle gange blev de opstaldet udenfor, nogle gange kom de ind inden for murene. Ved solnedgang så lukkede man porten, man ydede sikkerhed, man sikrede, at de folk, der overnattede der, de kunne få et måltid mad, og de kunne få et sted at sove. Datidens moteller, dem er der 142 af i Isfahan. Og dertil så er der 169 moskéer. Der er 28 koranskoler, eller madrasaer, som man også kalder dem. Vi skal ind og se en enkelt eller to af dem. Vi skal ikke se dem alle 28. Der er 13 kristne kirker, og der er 13 synagoger. Og det siger noget om, at Iran jo er meget mere end det her islamiske samfund, men at det også er hjemsted for religioner som kristendom og jødedom. Og paradoksalt, fordi Iran og Israel jo har en konflikt kørende, og alligevel så er der altså jøder i Iran. Og de har religionsfrihed, og har de det så også i virkeligheden? Ja, det har de. Jeg har flere gange været i en synagoge, jeg har været heldig at have nogle gæster med. Det er ikke altid, de er imødekommende, og vi kan ikke love det, det er ikke en del af det faste program. Men hvis der en enkelt gang skyld måske er åbent, så kan vi komme ind og se det. Derimod kirkerne, der ligger en smuk katedral, som hedder Vank-katedralen, som tilhører det armensk-kristne samfund. Som sagt, vi har en tidligere hovedstad under Shah Abbas, og mange af de bygningsværker, som vi ser i Isfahan, det er faktisk takket være ham og hans søn Shah Abbas den anden, som blandt andet stod bag nogle af de her smukke broer, der går over floden.
Og så har vi langs den store imamplads, der har vi altså basargader med alskens ting og sager, guld, safran, kobber, tekstiltryk, tæpper ikke mindst. Smukke persiske tæpper i alle afskygninger. Det er en perle af islamisk arkitektur. Faktisk så meget, at den danske arkitekt Hans Munk Hansen, han i 2017, jeg tror det var på forlaget Vandkunsten, udgav en bog, der hedder Isfahan, fordi Hans Munk Hansen selv har arbejdet i Isfahan. Han er meget fascineret af især moskéerne, og særligt en moské, som vi også ser på Victors farmors ture, nemlig Fredagsmoskéen, som er 1000 års arkitektur samlet under samme tag, fordi det startede som en lille moské, og så er den årti for årti, århundrede for århundrede blevet bygget ud. Og i dag der kan man altså gå ind og så lade sig fascinere af 1000 års arkitekturhistorie, og man kan simpelthen se byggestenen i de forskellige rum inde i Fredagsmoskeen. Og det har også fascineret Hans Munk Hansen, som altså har skrevet den her bog. I kan finde den på biblioteket, I kan helt sikkert også finde den i boghandleren. Et andet sted, som er fascinerende sted at komme, det er hernede ved floden. Jeg må så skuffe og sige, at det ikke altid der er vand i floden. Fordi det afhænger jo af, hvor meget nedbør der kommer, og det afhænger af, hvor meget Iran skal fylde vand i deres vandreservoir længere oppe i bjergene. Men nogle gange er vi heldige, at der er vand i floden. Det er der i det her tilfælde, det har der været her de senere år. Jeg tror, her i vinter, der har der været et vandproblem. Men ofte til det persiske nytår, det vil sige her i marts, der ved de iranske myndigheder, hvor vigtigt det er, at der er vand i floden, og så åbner de, lad os sagt for sluserne, de åbner for vandreservoirerne, og så lader de vandet komme ned gennem floden, fordi det er en speciel tid for iranerne op til det iranske nytår. Det her, det er Kachubritz, det er der, hvor der også er mænd, som står og synger. Kvinder må ikke synge i Iran. De gør det så alligevel. Jeg har faktisk oplevet det lige præcis. Det her sted en kvinde, som også begyndte at synge. Og til trods for, at der stod nogle betjente i nærheden, stoppede de hende. Nej, det gjorde de ikke. Hun fik lov til at fortsætte. Og det var, der var rigtig mange klapsalver efterfølgende, også for iranerne selv, fordi de synes, det påbud op, eller det forbud mod, at kvinder ikke må synge i det offentlige rum, er fuldstændig vanvittigt. Så hun fik rigtig mange klapsalver, og myndighederne gjorde heldigvis ikke noget. Men det er jo sange om fortabt kærlighed, fædrelandssange er også nogle gange sådan mere samfundskritisk. Og det kan vi være heldige også at opleve her nede ved floden. Og det er også et af de steder, hvor rigtig mange iranere, også unge, mødes om aftenen. Se her af vandet, hvordan det flyver ind. Og det her, det er midt på dagen, der er ikke så mange sammen. Men om aftenen, så kommer også kvinderne og går hånd i hånd hen over broen og sådan lidt mødes på tværs, selvom de måske kun har en perifær tilknytning til hinanden. Isfahan, ja, man kan faktisk snilt bruge en hel uge i Isfahan og stadigvæk lade sig imponere og se nye ting. Og Victor Farmer har faktisk en ugetur til Isfahan, hvor man går ned i dybden med mange af tingene, ser endnu mere. Det er klart, jo flere dage man har til rådighed, jo mere kan man nå. Og alene det at sidde på imampladsen og bare opleve solnedgangen og falde i snak med mange af de iranere, som kommer hen til en, når man sidder og bare at lade sig suge til af de mange indtryk, der er på imampladsen. Og for at give jer en fornemmelse, nu sagde jeg, at det er den næststørste åbne plads efter den himmelske fredsplads. Det kan godt være, at mange af jer ikke har været på den himmelske fredsplads. Jeg har ikke. Men det siger måske mere størrelsesmæssigt, når jeg fortæller, at den er faktisk 7 gange større end Markuspladsen i Venedig. Stor åben plads, hvor man kan møde mange af iranerne. I videoen der så vi også de to vigtigste broer. Den ene den hedder Sius-e-Pol. Det betyder broen med de 33 buer. Den er ca. 300 meter lang. Det er den længste af broerne. Og så vi den her Kachubritz, og ude midt på Kachubritz, der er der sådan en 8-kantet pavillon.
hvor Shah Abbas han i sin tid om sommeren sad og kiggede ud på folkelivet, som badede i floden. Og det siges også, at når det blev for varmt, så hoppede han altså også selv ned i vandet og lod sig afkøle der. Paljongen kan man ikke komme ind i, men vi kan kigge ind i den udefra. Og så vil jeg gerne afsløre, hvad den største attraktion i Iran er. Og det kan jeg gøre på baggrund af de mange gæster, jeg har haft med, de mange evalueringer, som jeg har set efterfølgende. Fordi en ting, det er jo de mange prægtige bygningsværker, der er. Isfahan, ikke mindst. Og jeg gik lidt let hen over det kristne kvarter, det armenske kvarter, som vi også ofte plejer at besøge, den armenske katedral, som også er fra lige starten af 1600-tallet, det armenske mindretal, som kom til Isfahan, og faktisk var håndværkere som Shahen lokket til og fra en lille landsby, der hedder Djolfa, op ved den armenske grænse, den iransk-armenske grænse. Og det er faktisk de armenske håndværkere, som altså udførte det praktiske arbejde for Shahen. Men der er mange smukke bygningsværker. Det er der også i Shiraz. Men jeg vil så stadigvæk sige, at den største attraktion i Iran, det er iranerne selv. Det er den imødekommenhed, som man møder. Det er, at man bliver budt velkommen, lige så snart man kommer til Iran. Folk, der råber ud af et bilvindue, welcome to Iran. Og den venlighed, der er over for os som udlændinge. Jeg håber også, I fik en fornemmelse af det i den første video med Don't Go to Iran, som jo netop også viser den gæstfrihed, der er, og den interesse, der er, og især også interesse for at høre om vores syn på Iran, og hvad vi synes om Iran. Og ser man en familie, som for eksempel på imampladsen sidder og holder picnic, og det er der rigtig mange, der gør om aftenen, eller nede ved floden, fordi der er parker på begge sider af floden, og man bliver tit inviteret hen på te eller kaffe eller også noget at spise. Og så er det som regel de unge, som er gode til engelsk, som gerne vil høre, hvad man synes om Iran. Så de kommer og opsøger en. Jeg har sågar gæster, som oplever, at når de står på imampladsen, så kommer der iranere hen til dem og gerne vil fotografere sammen med dem. Det er iranerne, der kommer og vil fotografere os som turister. Så vi er i sig selv også en attraktion, når vi kommer til Iran. Så iranerne selv, det er faktisk en af de største attraktioner i Iran. Og jeg har mange gæster med, som efter et par dage kommer til mig og siger, det var slet ikke sådan her, vi havde forestillet os Iran. Det er meget bedre. Og der er også de kvinder, som jo med god rette godt kan have det svært med at skal have tørklæder på i den uge 12, 14, 15 dage, vi er afsted. Men som bagefter siger, det er en meget billig pris at betale for at komme til Iran. Hvornår kan man så rejse til Iran? Jamen, det kan man typisk forår og efterår, fordi det er der, hvor der er gode temperaturer. Jeg er ikke sikker på, at vi har en tur i februar, Anders, men jeg tror, vi har i marts. Jeg har selv en tur i marts, nemlig den her Iran rundrejse, hvor vi altså starter i Shiraz, faktisk meget lige det, som jeg har været igennem her, fortsætter til Persepolis, forbi Abaku, Yazd, Isfahan, Kashan og slutter i Teheran. Måske har vi tid til at komme forbi den danske bager efter wienerbrød i Teheran, som har ligget der siden 1965. Så er der Irans højdepunkter. Det er en lidt kortere tur, 8 dage, hvor vi ikke er Yazd, men hvor vi stadigvæk får højdepunkterne med Shiraz, Persepolis, Isfahan, Kashan, og vi slutter i Teheran. Og så er der måske nogen, der undrer sig over, hvorfor jeg ikke har taget billeder med fra Teheran. Teheran er en millionby, der bor 16 millioner. Den har sine absolut højdepunkter og har også mange smukke ting, men det er helt klart Isfahan og Shiraz, hvor vi ser mange af de smukkeste ting. Men også i mange andre iranske byer, som vi også kommer ind på her. Vi har en helt ny tur, som vi har premiere på til november, hvor vi skal ned på de små øer Kesme og Hormuz, nede i Hormuzstrædet,
Og så er der så igen nogen, der måske vil sige, uha, det er ikke farligt nede i Hormuzstrædet, og der er jo en masse uoverensstemmelser med både Saudi-Arabien og de forenede arabiske emirater på den anden side. Oman ligger lige over på den anden side. Vi tager selvfølgelig ikke afsted til steder, som er farlige. Det er der ikke nede i Kesme og Hormuz. Det er en i høj grad tur med fokus på den meget særprægede natur, der er nede på Kesme og Hormuz, helt, helt specielt. Og så tager vi så lige Shiraz og Persepolis ligesom med, som højdepunkterne ind på fastlandet. Der er også en pigetur til Iran. Jeg har forsøgt mange gange at komme med på den, det er ikke lykkedes endnu. Og så har vi en rigtig god tur, som hedder Nomader og det gamle Persien. Og det er der, hvor vi altså overnatter, har en overnatning ude ved siden af ruinerne til Persepolis. Og er det ved siden af? Ja, det er faktisk lige ved siden af, for hotellet, det ligger lige uden for indhegningen til Persepolis, så man faktisk fra hotellets have kan kigge op på det 18 meter høje repo, hvor Persepolis er bygget. Og i Nomader og det gamle Persien, turen er næsten udsolgt i efteråret, men vi er faktisk ved at sætte en ny tur op til, og jeg tror det er omkring slutningen af oktober og ind i november. Der kommer en ny tur op, der også hedder Nomader og det gamle Persien, som jeg har sagt ja til. Jeg er begejstret for den tur, jeg synes det er fantastisk. Også at vi kommer ud blandt nomader og ligesom oplever nomadeliv på tæt hold. Vi har en anden tur, som jeg også selv personligt er meget, meget begejstret for. Det er eventyrrejsen, som finder sted i efteråret. Vi lander lige midt i det, der er Irans svar på Vatikanet, nemlig Mashhad, den helligste by, hvor den 8. imam ligger begravet. Det kan være, man får et lille kulturschok, fordi Mashhad er en religiøs by, men en helt fantastisk by. Og der efter et par dage der, stiger vi på toget over middag om eftermiddagen, og så ser vi solnedgangen ud over ørkenen, mens vi er i tog, i sovekupéer selvfølgelig, hvor vi også skal sove, kører ned til byen Kerman, hvor vi ankommer ved 6-7-tiden om morgenen. Og derfra, ja, vi skal også se Kerman, men fra Kerman, der kører vi så videre til Meymand, hvor vi skal bo i huler, som altså har været beboet i over 3.000 år. Og så skal man ikke tro, at man skal ligge på en dårlig feltseng eller på en madras nede på de rå klipper. Ej, det er faktisk huler, som er meget veludstyret og masser af tæpper og gode senge og ordentlige forhold. Og det er en kæmpe oplevelse derude med Mant og skal overnatte i de her huler. Og natten efter fortsætter vi så til et gammelt karavanseri, som ligger på en af de mange gamle karavaneruter, Silkevejsruter. Silkevejen gik jo mange steder, og den gik også i Iran, fordi iranerne, perserne dengang jo også havde rigtig mange varer at skulle sælge. Og karavanserierne, det var, de lå jo typisk en dagsrejse væk på kamelryg, det vil sige 30-40 kilometer imellem, og fungerede jo også som, hvad skal man sige, nyhedscentraler, fordi der havde vi jo ikke de sociale medier, selvfølgelig ikke, men det var også der, hvor man fik nyt om, for eksempel, hvordan ser det ud med, når vi skal rejse videre til for eksempel til Shiraz eller til Kerman. Så karavanserierne har haft en overordentlig stor betydning, og mange af dem de er meget sat flot, meget flot i stand, og der skal vi også overnatte, inden vi så fortsætter til Yazd, Nain, Isfahan, og så slutter vi til Iran. Ja, Anders, det var ordene. Fantastisk. Tusind tak, Bjarke. Du skal lige mute din mikrofon. Er der nogle spørgsmål? Det er der. Der er kommet rigtig, rigtig mange fine spørgsmål. Og et af de spørgsmål, der går igen, det er spørgsmål, om Iran er åben for turister. Og det kan jeg meget hurtigt svare på, hvis det skulle være. Det er de. De er åben for turister, og Danmark har været på den røde liste i Iran her det sidste stykke tid, på grund af vores høje smittetryk her i Danmark. Men det ændrede de her i den forgangne uge, så danskere er meget, meget velkomne til at rejse til Iran igen. Det kræver bare, at man er fuldt vaccineret, og man skal have en negativ test 72 timer inden indrejse. Det er det, og så skal man have et visum, men det skal vi nok hjælpe med at sørge for. Så det var et af de spørgsmål, der går igen. Så er der også et andet rigtig godt spørgsmål. Det er, hvis man køber tæpper i Iran,
Hvordan får man dem så hjem? Og det hænger lidt sammen med et andet spørgsmål, som vi også har fået en del gange, det er, hvad med penge i Iran? Kan man bruge kreditkort, eller hvordan skal man tage penge med? Den vil jeg hellere stille over til dig, Bjarke. Den får du. Tæpper og penge. Jeg håber ikke, der er nogen, der lytter med for skat her. Fordi det med tæpper, man må jo kun bringe værdier ind for et vist beløb. Og det ved tæppehandlerne ganske udmærket godt i Iran. Så i praksis så foregår det sådan lidt uautoriseret ved, at man får en rigtig kvittering, som selvfølgelig er på tæppes værdi. Og så kan man altså godt overtale tæppehandlerne til at nedskrive værdien af tæppet på en anden kvittering. Jeg må så også sige, at jeg har aldrig hørt om nogen, som er blevet stoppet i tolden i Danmark og har haft nogen som helst problemer. Det er ikke nogen garanti for noget som helst. Det er jo folks eget ansvar, men jeg har aldrig hørt om det, og jeg har selv haft snesevis af tæpper med og har aldrig oplevet noget som helst problem med det. Jeg tager altid folk med hen til en tæppehandler, som jeg har kendt de sidste 15-20 år, som jeg også kender privat. Jeg har været hjemme hos hans familie også og spist mange gange. Og jeg har stor tillid til, at han både har de rigtige priser, og at det er rigtige tæpper, fordi man skal passe på med at købe tæpper i Isfahan. Fordi kineserne har jo fundet ud af, at det er jo også indbringende det her. Så kineserne er altså begyndt at lave kopi persiske tæpper, som bliver solgt væsentligt billigere og med nogle farver, som altså er en eller anden form for kunstfarver og ikke ægte farver. Og det skal man selvfølgelig være opmærksom på. Med hensyn til penge, nej, man kan ikke bruge Visa-kort, Mastercard, whatsoever. Som de fleste jo er bekendt med, så har Iran jo været underlagt amerikanske sanktioner, eller sanktioner i al almindelighed, i rigtig mange år, og forstærket af, at Trump jo i 2018 trak sig ud af atomaftalen, og Iran er nu endnu mere et parialand rent økonomisk, fordi der ellers var udsigt til, at efter atomaftalen i 2015, så ville der blive åbnet op for brug af visakort. Det er der ikke endnu. Og det betyder, at man skal have kontanter med, og det bedste, man kan tage med, det er euro eller dollars, og så finder vi ud af at veksle dem. Man kommer rigtig langt i Iran. Det er sindssygt billigt land at rejse i. Jeg plejer at anbefale folk per person at starte med at veksle 100 euro, og så må vi se, hvordan det går. Og så kigger folk, jamen hvornår kan vi så veksle igen? Jamen vi skal nok finde et sted at veksle. Men der er altså folk, der kommer igennem sådan en 8, 10, 12 dage på 100 euro. Fordi det på Victors farmors ture, der er der jo typisk, altså der er altid morgenmad, og så er der enten frokost eller aftensmad, og det vil sige, at man skal selv kunne betale for et måltid, og så skal man betale for drikkevarer, og man kommer rigtig, rigtig langt for pengene. I dag der får man, hold nu fast, når man veksler 100 euro, så får man et sted mellem 30 og 33 millioner rialer. I 2015-16 stykker, der fik man 3,2 millioner. Og det siger noget om den inflation, der er, men priserne er altså ikke steget i takt med, kursen har ændret sig. Men for os, der kommer herfra, der er det et utroligt billigt land at rejse i. Men man skal have kontanter med. Der er altid spørgsmål om, hvor mange kontanter man skal have med. Og det er jo svært at svare på, fordi det afhænger af, hvad, har man tænkt sig at købe tæpper eller noget andet. Og øvrigt tæpper kan man faktisk godt købe på Visa-kort, fordi flere tæppehandlerne de har typisk en afdeling i de Forenede Arabiske Emirater. Og det vil sige, så kan de faktisk godt tage imod, at man betaler med Visa-kort. Tusind tak for det. Vi når ikke flere spørgsmål. Der var flere rigtig, rigtig gode spørgsmål, og vi sender en mail ud til alle jer, der har lyttet med, og der skal vi nok svare på de spørgsmål, vi ikke har nået den her gang. Hvis I har lyst til at høre meget mere om Iran, så har Bjarke som sagt et foredrag på Folkeuniversitetet i Emdrup i weekenden på søndag, så vidt jeg husker, og der er stadigvæk plads. Der kan I komme ind og høre, er det 6 timer om Iran? Det er 6 timer. Ja, jeg er på fra 10 til 16. Og det er jo, for lige at gøre reklame for det, jamen det er Irans nyere historie. Det er en fortælling om de mange minoritetsgrupper, der er i Iran, i det her land med 85 millioner. Og hvem består de af forskellige folkeslag? Og så er det noget om kvinders stilling i Iran.
Super, super, super. Jeg har selv været inde og høre Bjarke holde et af de her foredrag mere end en gang på Folkeuniversitetet, og det kan varmt, varmt anbefales, hvis man har en interesse i Iran. Hvis I har lyst til at høre eller se mere om vores forskellige rejser, som Bjarke præsenterede, så er der selvfølgelig meget mere information på hjemmesiden. Og I er altid velkommen til at ringe herind og spørge, hvis I har nogle spørgsmål af nogen art. Så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I kiggede med. Jeg håber, I synes, det var inspirerende, og I fik øjnene op for, at Iran er rigtig, rigtig meget mere end det billede, som man ofte har en tendens til at få i medierne. Det er et fantastisk rejseland, og den største fare ved Iran er nok nærmest, at man får lyst til at komme tilbage igen. Det gjorde jeg i hvert fald, da jeg så de her billeder her. Så tusind tak for i dag, og husk, vi har endnu et webinar kl. 14.30 med Lea Landsted, der kommer og fortæller om Island. Så hvis I har lyst til at kigge med der, så er der et link ind på vores hjemmeside. Tusind tak for den her gang. Kan I have en rigtig god dag.